Det er fandme ikke nemt at være praktikant i Bilka, når man bliver jagtet rundt af fans hele tiden. Og samtidig skal forklare sine kollegaer, hvorfor man bliver jagtet rundt af små børn. Det er samme sket for min far engang, hvor min fars ven spurgte: Ray, hvorfor er der små børn, der følger efter dig? Nå, det er fordi, de kender mig fra YouTube. Håber jeg. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lord Duhesen, bringer jer en ny episode af Kendte Vloggere. Showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer. I anledning af, at det her er episode 100, så vil jeg prøve at lave sjov med mig selv. Det har været efterspurgt ret længe, at jeg skulle prøve at lave sjov med mig selv, men jeg følte bare altid, at det ville være arrogant at snakke om mig selv. Men hvad I ønsker, skal I få? Vi kommer til at kigge på min gamle YouTube-kanal, Blood Brothers, som jeg havde sammen med min lillebror. Kanalen omhandler to brødre, der prøver at slå hinanden ihjel. Prøver alle brødre ikke det? Jeg må sandelig også love for, at vi døde mange gange. Specielt når man løber ud foran sin modstander, Kasper. Hvor er Christian henne? Nu skal jeg ikke stå her og spille smart, fordi jeg gjorde nøjagtigt det samme. Se nu, hvordan det skal gøres, Kasper. Lad os ikke lige glemme, hvor høj musikken var i videoen. Den sjoveste del af den her video, det er nok, hvor min lillebror skal til at løbe efter mig. Her ser vi ham løbe forbi en bil, imens jeg er ved at respawn. Men da jeg så når hen til hjørnet, der er han stadigvæk ved at løbe forbi den der parkerede bil. Jeg kommer efter dig, Christian. I den næste video, vi lavede, der tænkte vi, nu skal vi godt nok op os, fordi hold kæft, hvor fik vi meget ad revenue i første video. Hvorfor vi overhovedet valgte at fortsætte, hvor guderne vide. Lige fra starten af, der ligger der et våben lige der, og statiet står fremme lige der. Hold kæft, det er en åbningsscene. Man kan umuligt gentage samme fejl to gange, kan man? Jo. Jo, det kan man godt. Og ikke nok med det, så laver jeg samme nummer som Kasper, hvor jeg synes at løbe i super slow motion. Jeg er på vej over slutfeltet her, mens vi lige ser The Crawl of Shame fra min lillebror. Fuck that. Men her er jeg stadigvæk kun ved at løbe over målstregen. Men ikke nok med det, drenge og piger. Da min lillebror vil til at tage hævn ved at skyde mig med en shotgun, tænder han lyset for at bedre kunne se. Han skulle nok lige have tænkt lidt længere over, at jeg måske lige opdager, at lyset tænder. Men som idioten som jeg er, så sidder jeg bare der. Hvor fanden kommer alt det lys fra? Det må sgu da kunne lade sig gøre bare forbedre sig bare en lille smule. Så vi forsøgte at fortsætte stille og roligt med en snigmission. Men åbenbart ikke forsigtig nok, når fjenden stiger lige på os ved åbningsscenen. You are fucked, my friend. Så det er da heldigt, at deres IQ er lavere end gennemsnittet. For begge får øje på Kasper, men gør absolut intet. Og fortæl mig ikke, at den her dødsscene betjener en Oscar. I cry every time. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. I kan vise det ved at smide videoen et like. I kan dele den med jeres venner, og så kan I abonnere for flere videoer i fremtiden. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen næste onsdag kl. 4.